Måske tredje gang er lykkens gang. Vi håber. Hallo? Ja, der er lyd. Kanon. Det er tredje gang er lykkens gang. Vi håber. God aften igen. Vi prøver lige igen. Jeg er ked af, at det lige skete før. Jeg har lige prøvet at lave lidt ændringer i den der, hvordan man ser videoer på, så det håber jeg er nok. Ellers så bliver jeg rigtig, rigtig ked af det. Den er tændt. Der burde være lys i. Så men... Men der er lige halv minut med at gå i gang her. Ej, lyden burde være der. Der burde være lyd på. 2 sekunder, det kan jeg hurtigt selv finde ud af, om der er. Test. Ja, der burde være lyd på her. Kan jeg se på mine udmålere her. Så der burde være fin lyd. Kanon, kanon. Nå, men jeg vil prøve igen at gå i gang fra starten af. Så godt jeg nu kan igen. Så jeg kan måske lige, jeg prøver lige at, det kan være, at måske den er for følsom. Jeg prøver lige at skrue op der, så burde det måske være lidt bedre. Men som sagt, lørdag den 4. februar 2015, skete der et påstået terrorangreb inde i København ved Krudttønden. En af de ting, jeg har undret mig over lige siden der, da det gik i gang, det er, at hvorfor Finn Nørgaard var ude foran der, og hvordan han kom ud og sådan nogle ting der, og især med stederne, hvor han skulle ligge og sådan nogle ting der, det er der netop nogle forskellige påstande om, hvor han har ligget. Der er nogen, der siger, at han har ligget lige direkte ude foran, ved selve glasindgangen, altså ved internen til selve Krudttønden i lobbyen der. Så er der nogen, der siger, at han lå lidt over ved en indgang, der er til selve, derinde, hvor de holdt foredrag, som er lidt til venstre for selve indgangen der. Så der ligger han altså længere væk til venstre. Så har vi et klip med video, som vi skal se også, hvor er det, han ligger bag en bil. Pointen er her, at Omar skulle have skudt ham med en M95, så det kan man lige se med her. Fordi hvis det er, at han ikke... Altså hvis det er, han er blevet skudt foran, og så er blevet slægt hjem til en bil, så burde der jo selvfølgelig have været noget blod her. Så man, jeg ser lige første video her engang, som jeg selvfølgelig nu selv skal sætte i gang her. Og så håber vi, den ikke looper den her gang. Jeg slår lige min mikrofon i gang, og så sætter vi den i gang her. Og så skal man lægge mærke til noget her, hvor han bliver sat, hvor han ligger henne, ikke? Ifølge nogle af de tilhører, der var mødt op til arrangementet på Krudttønden, var der 2 uniformerede betjente og mindst 1 agent klædt i civil, placeret her ved barområdet i Kulturhuset. Tilhørende inde i salen hører gennem døren, at der er hurtige skud og høje råb fra gaden, der rammer hovedindgangens glasfacade. Skud, der bliver besvaret inde fra Krudttøndens indgang af politiet. Det er under denne skudveksling, at den 55-årige filminstruktør... Jeg stopper den lige der engang. Der kan man se, at Finn ligger som den røde ude foran døren ned på jorden selvfølgelig. Og det skulle være Omar, der står der. Og så kan man se, at der er 2 PET-agenter, der står ind som de røde. Og så en sorte, det må være, det er bare en almindelig politimand der. Så der står opbeskæringskranken derinde, hvis man lige kan se det hjørne derinde. Men pointen er der... at hvis man tænker over den her engang, som jeg kommer med nu, det skal lige siges, det her, det er jo ikke en, at det er politiet, der har skudt ham, og det er sådan. Det her, det er bare en overvejning, noget jeg har tænkt på lige siden, at det skete. Hvis man ser sådan på det, fordi der siges i starten, at der faktisk er flere, der skulle være 2, der skulle skyde, og så hvis man tænker på, at de agenter der, og politiet, der står inde i selve lobbyen derinde, de ser 2 mennesker ude foran. Om det så er dem, der har set Finn som terroristen, altså det kan jo godt ske med en fejl, og det er jo klart, at dem, der er inde i lobbyen derinde, de kan måske gå i panik selvfølgelig, og så derved netop
ja, skyder ud for at besvare en, og så derved så ved de jo ikke, at Finn bare er en tilskuer inde i selve sagen derinde, men ser ham som en terrorist, og derved kommer til at skyde dem. Fordi det sagde er her jo, at sådan en nyhed om, at en er blevet dræbt, burde jo flyve ud på stedet i medierne, men det gjorde det faktisk ikke. Der gik faktisk næsten 2 timer, før det overhovedet kom ud i medierne, at der var en, der blev dræbt der. Så, og så var det en der forkert alder, man har sagt, og manden, og ifølge hvad vi har set efterfølgende, så skulle Finn jo have været en ganske kendt mand inde i de kreds der, så det er lidt underligt det der, synes jeg. Så men vi ser lige den her færdig, den er ikke så lang tid mere. Finn Nørgaard bliver ramt og mister livet. Gæsterne fortæller, at der inde i salen udbryder panik blandt tilhørende, der prøver at komme ud af bagindgangen her. En tilhører får også åbnet sidedøren her, ud til Serritslevvej og Fælledparken. Her får han... Så lige siges, at det er også det, der er lidt af problemet her, fordi det siges, at de døre der skulle have været låst, så hvordan han har skulle åbne dem, og der er ikke nogen, der har lagt mærke til det, er også lidt af en gåde her, synes jeg. Så det er der ikke nogen, der har set noget derinde. Så men det var lige videoen med ham, hvor han skulle ligge første gang. Så kommer vi til næste. Det her, som man ser en skitse her, så er det her fra et øjenvidne, der beskriver situationen, og hvor de fortæller, at Omar ganske rigtigt er ude for en indgang, som vi også så på det første videoklip, der er, han står ude for en, men nu ligger Finn til venstre for, lige pludselig. Det vil sige, at der lige pludselig kom en helt ny forklaring om, at Omar skulle være herover ved den gule prik. Og det er jo lidt underligt, fordi man viser jo først, at Finn skulle ligge ude foran, altså mellem den røde prik, og så ind til lobbyen derinde. Og som sagt, der er gået et par timer fra, at man får at vide, at han er blevet skudt og dræbt, Finn. Så skulle man lige ændre historien, så man netop fik manden herover at ligge? Det er en af de ting, jeg tænker på især, fordi det virker ganske logisk, at de her mennesker, der står inde i selve lobbyen derude, vil skyde på dig. Skyde, hvis der er nogen, der skyder ind selvfølgelig, og de har selvfølgelig set Finn som terroristen der. Så men man kan lige prøve at se tredje video, eller til anden video her, hvor at, man så ser, at han ligger bagved en bil. Og man skal stadigvæk tænke på, at han er blevet skudt med en M95. Og det skulle siges, at det skulle have været heroppe omkring skulderbladet i stedet. Skulderen heroppe, og det skulle åbenbart have været gået hurtigt, så man regner, at man kan gå ud fra, at det måske er en ganske stor åre, der blev ramt, men der er intet blod. Prøv at kigge med her engang. Det er selvfølgelig Finn, der ligger hernede bag ved bilen der. Hernede bag bilen der. Hvordan er det med mig? Hvorfor kommer der ikke en ambulance? Så er det også lige, at der bliver sagt, at der går 10 minutter fra til de kommer. Og ambulancen er ikke engang kommet endnu, skal man lige huske på. Og hvis man tænker over, at de var jo beredskab derinde, man skal tænke på, at de var, der var jo beskyttelse på ham, der skulle tale derinde i Vils der. Der var jo beskyttelse på ham, ikke? Så selvfølgelig burde man have haft nogle enheder i nærheden, hvis det var ikke. Men det var ligesom, der gik over 10 minutter, bare for at politiet kommer. Ambulancen kommer først senere. For 10 minutter siden. Har I brug for noget? Nej, det er som det smager nu. Så jeg stopper også lige her, så man kan se på de skudhuller, der er i væg eller i vinduet her. Og husk på, hvor at Finn skulle have ligget første omgang, så passer det, hvis man kan se den, der står vinter på, og så det øverste skud der. Det passer sådan set til, hvor at han skulle ligge lige næsten ud fra der. Ikke? Så men, en anden forklaring siger, at han ligger længere nede, så den forklaring længere nede, det gør, at man faktisk har udelukket politiet for at ramme ham. Selvom at jeg tror, at det er højst sandsynligt, det kan have været sådan, at det er måske dem, der har ramt ham. Netop ud fra situationen om igen, at der var tale om 2 skytter, og jeg skal nok komme ind på de videoer, der er på også på klip de der ting, der jeg har det på link også, så man kan se det bagefter. Eller så kan man lige se op i overskriften op af video her. Der ligger også et link til det, selv ved Krudttønsagen der. Men jeg spiller lige videre her. Nej.
nej, ja, det må du gerne. Bum. Det var det. Skal vi lige se. Så det er nogle underlige omstændigheder, der udspiller sig foran der, synes jeg helt vildt. Og især med, at fængselsplaceringen den ændres. Og vi skal stadigvæk tænke på, at M95 er altså rimelig kraftigt våben. Og i forhold til en pistol fra politiet, som ikke er så kraftig. Så hvis vi ser på den måde der, hvor at Fink skulle have ligget først i videoen her. Prøv lige at se, om jeg kan finde stedet der. Der, ikke? Så hvis man ser på det, at hvis han skulle have blevet skudt i et M95 Fink, så burde der have været noget blod der. Men til gengæld, hvis han var blevet skudt af politiet, som selvfølgelig har noget mindre kalibel i deres våben, så ville det måske ikke bløde så meget der. Så kunne det være, at det netop ikke blødte så meget der, og så havde man netop tid til at flytte ham hen til væggen over bag den der dør, der er lige ved siden af glasfacaden til venstre for, og så bag bilen bagefter. Og på den måde, så man faktisk udelukket sig selv, hvis man kan huske, at man faktisk brugte en del tid på at undersøge, om politiets kugler gik igennem glasset. Hvorfor brugte man så lang tid på det, tror jeg, og man kom ud med konklusionen, det gjorde de ikke. Det er netop nok, fordi de gjorde, og så netop kom til at slå fingrene ihjel. Jeg siger, hvis det er sket, så er det ikke noget, der er sket bevidst. Det er en fejl, der er sket. En fejl i det kaos, der har været i, for de mennesker, der har stået inde i lobbyen, som netop har set de to mennesker ude foran. Den ene med et gevær, og den anden, som jeg fandt, var tilfældig. Men det kan de jo ikke vide. Så set ud fra det, så tror jeg helt sikkert, at Fint blev nakket af politiet. Jeg kan selvfølgelig ikke bevise det på nogen planer, men som man kan se på det klip her, så var der jo også tilskadekommende agenter og politifolk inde i selve sagen, inde i selve lobbyen derinde. Der kan man lige prøve at se opsætningen her. Der er en, der har lavet her. Som også undrer sig lidt over det. Og der er ikke lyd på, desværre. Og det skulle være to svenske agenter, der også stod derinde. Men der er ingen af dem, der er skadet der, når man ser det. Der er ikke nogen, der er skadet. Men alligevel, så er det det, der beskrives i beskrivelsen af det. At der blev skadet derinde. Der var nogen, der blev skadet af glasskårene fra ruden, siges det også. Og der er også en underlig ting, det er, at en af dem, en kvindelig betjent, som skulle have været ramt af de glas der, hun bliver overført til et helt andet sygehus, som der ingen, der ved. Det finder man først ud af dagen efter, at man finder hende på det sygehus. Hov, der var lige en betjent derinde, der var blevet skudt ramt af noget glas fra dagen før. Altså, det virker også meget underligt, skal det lige siges. Det er vildt underligt. Så der er så mange underlige ting i den sag her. Især det med Finder, synes jeg. Det er helt vildt. Det er ligesom om, at man prøver at dække over det, synes jeg. Og nu kommer jeg ind i det sjove. Er det, vi kommer ind til krudt til? Hende her. Hende skal man lige huske på. Og så siger jeg ikke mere lige angående hende, fordi det er altså en af de, også de mest underligste. Men man kan lige få lov til at høre med her en gang. Se, at der ligger en mand på fortovet foran, som er blevet skudt, og der står en, ja, vi troede, det var en bodyguard, men det er så en PET-agent, der står med sin håndpistol og sådan en jakke og taler ind i, ja, i et eller andet samtalesystem. Så kan man se, de humper rundt derinde, såret. Men det ser man ikke efterfølgende ud foran, eller noget som helst, eller da der bliver filmet derindefra første omgang. Så det virker meget underligt, meget af det der, synes jeg. Man kan så se en god del fortyndet, eller om det er bare en skygge, eller om der er noget, der falder ned ved siden af tasken ved ham politimand, der sidder på knæ. Jeg kan ikke lige sige, om det kun er en skygge eller noget, så, men det er ligesom, der er et eller andet der, men jeg tror ikke, det er blod eller noget. Så jeg ved ikke lige helt. Så det virker, jeg synes, det virker meget iscenesat. They up in the police. Move,
They up in the police. Stop hiding, mate. Der er nogle uoverensstemmelser med også med de agenter, der er der, og så dem, man ser. Så det er ligesom om, at nogle af dem der er kommet til efterfølgende, og så spiller såret lidt. Og det skulle så være de svenske agenter. They up in the police. Og hvis man lægger mærke til det der, så er det ligesom, hey, hvad skal der ske herovre med Finn, som bare ligger der, ikke? Der sker ikke rigtig noget. Der er ikke nogen, der sådan rigtig tænker lige at se derovre sådan rigtigt der. Så det er jo også lidt underligt, synes jeg. Så her, der kan man faktisk, og det er jo lidt det underlige igen, fordi ifølge rapporten, og hvad vi kan se, så skulle Omar have stået ude foran her, ude foran krudtønden og skudt ind. Men her, der kan man faktisk se, skuddene blive skudt. Og det er jo spørgsmålet, hvem har optaget den video der? Hvem har optaget den video her? Det var en, der kom på en engelsk side meget hurtigt, men den blev også meget hurtigt fjernet igen. Hvem har optaget den video her? Og der er ikke nogen Omar at se, eller nogen Finn at se, medmindre det er før Finn kommer ud. Det er jo muligt selvfølgelig, men ifølge den her, så er der ikke nogen Omar ude foran her. Så der er rigtig mange ting, der er underlige. Og hvis I lige kan huske, at jeg sagde med hende, der I lige skulle huske på, det er Claire der. Så nu skal I høre det første vidne. Det er tilfældigvis hende, der er der. Som er sammen med sin kæreste ved krudtønden derude. Nu skal I prøve at høre hendes forklaring her, og der siges der også, der er flere. Så skal man prøve at høre her godt efter. Og lad os måske lige få en fornemmelse af, hvad der egentlig skete. Og læg mærke til hende vidne der. Hernede. Vi har Claire Lambert. Fordi det er lidt underligt. Den kommer bagefter det klip her. Claire, velkommen til. Du har angiveligt ophold. Det er en af dem, som jeg godt kan stille store spørgsmålstegn med. Det er helt sikkert. Min kæreste og jeg var over at gå med vores hund over i fældeparken, og vi var nået til cirka boldbanerne, og så hører vi de her skud, rigtig mange skud, og det går rigtig stærkt. Husk Claire Lambert. Der er ikke særlig lang tid mellem skuddene. Og så ser vi en gruppe, der spurter væk kort efter, at skuddene er afsluttet. Og så begynder folk at løbe og tager deres børn og tager deres hunde op på armen og bare spurter ud af fældeparken, mens de råber, kom væk, der er en med en maskinpistol eller maskingevær. Og så af en eller anden mærkelig grund, så løber min kæreste og jeg over mod krudtønden. Jeg tror, vi vil se, om vi kunne hjælpe med et eller andet. Og så ser vi, at det hele krudtøndens glas er fået af perforeret skud, og der står fire mennesker udenfor, der ligger en på jorden, og dem, der står udenfor, de står og tager deres overtøj af og pakker ham ind, der ligger på jorden. Og så kommer der to politibetjente motorcykler og kører op til dette boligkompleks, der ligger lige ved siden af krudtønden, og der står folk og ude på altanen og råber, der er en af gerningsmændene, der er løbet ind i gården, så de der politifolk, de prøver sådan at spærre det af. Og så kommer der endnu en politibil hen til den der sårede mand, der ligger ude foran krudtønden, og der står en mand, og vi tænker, at det var en bodyguard først, fordi han havde en pistol i hånden, og så sådan en sort jakke på, og gik og snakkede ind i sit revers. Og jeg lader den lige spille færdig, den er lige halv minut til her. Og det kan vi så regne ud nu, det var en PT agent. Men under alle omstændigheder, så kommer ambulancen et par minutter efter, og de begynder så at give hjertemassage til den her person, der ligger ude foran, og ja, så kommer resten af politibilerne, og vi bliver bedt om at forlade den der hundegård, og alle sammen bliver bedt om at forlade fældeparken. Jeg vil lige prøve at spørge lidt uddybende, fordi du her indledningsvis, så siger du, at I så I en gruppe, eller så I en enkelt person løbe igennem fældeparken. Hvad var det præcist, du så? Først, lige efter skuddene, så ser vi en gruppe af nogle unge fyre, som løber ind gennem fældeparken, men ikke noget langs boldbanerne, sådan over til, altså det her foregår på klosterfælden, og de løber over mod den store fælde, og derfor troede vi faktisk, det var dem, der var gerningsmændene, fordi det sker umiddelbart efter skuddene er færdige, og de spurter, og først derefter kan man se, at panikken ligesom rammer alle de andre, og forældre begynder at råbe, de skyder, sagde jeg før.
Så, men nu kan vi jo så høre i nyhederne, at man regner med to gerningsmænd, så det kan jo så ikke have været den gruppe, men det var det første, vi tænkte var, at det var det. Som man kunne høre, så er det jo lidt underligt. Hun var, altså hende kære der, altså som sagt, jeg har et klip bagefter, I lige skal se også, fordi det er altså vildt underligt. Men set ud fra det, så prøv at forestille jer at være klære der. Først, så er der en gruppe mennesker, der løber bort, som man tror det er. Så får hun så at vide på tv, det er to, der er bag. Og til sidst så ender det med en. Kan man sidde og klø sig i nakken? Hvor mange var der? Var der mange, eller var der to, eller var der en? Men så kommer den sjov nu, fordi at den flugtbil, man fandt senere, ved hvem der var vidne der? Gæt en gang. Så har vi hende igen. Men lad os lige tage. Og det er der, hvor flugtbilen er blevet fundet. Med nogle timer tilbage. Politiet har indtil for 5 minutter siden. Det er tilfældigvis hende, at der også er vidne deroppe, hvor man fandt. Hun bor lige ved siden af, hvor man fandt flugtbilen. Men det var altså også hende, man første gang interview nede foran krudtønden. Og der kommer hun så for hun så at vide, at der er to. Og senere så hun får at vide, at der er en. Og så nu det her. For mig er det, jeg ved ikke, om man kan sige tilfældigheder. Der findes selvfølgelig tilfældigheder, men for mig er det her virkelig, virkelig mystisk. Hvordan kan det være, at det er præcis den samme person, der tilfældigvis lige bor derude også? Bilen er fundet her på Borgervinget på Ydre Østerbro. Og sammen med sin kæreste. Hvor Claire Lambert bor. Det var heroppe, de fandt den mørkeblå polo. Tidligere på eftermiddagen gik hun tur i Fælleparken, netop som kulturhuset Krudttønden blev angrebet. Og pludselig hører vi en masse skud lynhurtigt efter hinanden, og jeg kiggede på Mads og sagde, at det der var altså skud. Jeg troede ikke først, at det var skud. Jeg troede, det var noget fyrkeri af eller en art. Men da folk så kom løbende op mod os og virkede ret frustreret og bange, der begyndte jeg så. Og skal lige siges, og det er jo ikke bare fordi det er lige ved siden af hinanden, skal det lige siges. Man kan se kort her afstanden faktisk, at det er faktisk over 1 kilometer væk, eller 1,5 kilometer væk, eller sådan noget, mener det var. Cirka, ikke? Så det er jo ikke bare noget, der ligger op af hinanden, i den forstand jo. Så at man lige tilfældigvis er nede i parken foran, samtidig med, at man også lige bor deroppe, hvor man finder flugtbilen. Altså, man kan selvfølgelig godt snakke om tilfældigheder, ikke også? Men det er også en underlig en, synes jeg. Så det er ligesom om, at hele det spil omkring Krudttønden og drabet på Finn, og så videre der. Det er ligesom om, at man havde brug for nogle dækhistorier. Og det er også derfor, at de er nødt til, at hun starter også med at sige, at der faktisk er to jo. At der er to, og det er der mange, der siger, at der er to. Som man kan se her, jeg har lagt et link til selve sagen her. Ude på nettet her, som man kan se her. Og der kan man faktisk gå ind og se klip og tidspunkter præcis, hvornår ind i videoen, hvad der bliver sagt, og hvem der siger hvad, og sådan ting der. Og jeg kan kun garantere jer for, at det mest mystiske, det er det med Finn, det er helt sikkert. Men der er også en anden mystisk ting, det er selvfølgelig foran synagogen. Man skal tænke på, at det her, det skete jo sent sidst på eftermiddagen. Og hvis der var så et stort alarmberedskab, ikke også, så vil man aldrig nogensinde lade en privat vagtmand stå uden foran synagogen og bevogte den, som, eller en privat indenfra, som der gjorde. Så jeg tror netop også, Dan Utzon, han var en, der skulle ofres, så man netop fik lagt, nu bliver der også dræbt en jøde, ikke? Så fordi hvis der var det beredskab der, så vil man netop ikke lade sådan en mand stå derude. Plus at de betjente, der så står derude, deres to våben, de fejler. Ej, hvor er det bare tilfældigt, ikke også? Det var da helt vildt tilfældighed, alt det her. Samme vidne. Man flytter rundt på et lig, der lige pludselig ligger foran, og så ligger det bagved, og så ligger det bag en, eller ved siden af en dør. Så ligger det ud for en indgangsparti, og så ligger det bag en bil. Det siger, det er faktisk 3 steder, et lig skulle have ligget. Eller en sår skulle have ligget, og så et lig sikkert til sidst, når personen dør, eller hvad der er sket, om personen i det hele taget er død, eller hvad fanden der sker, eller om det bare er, ja, vi aner det ikke. Og det er netop det, jeg sidder her og undrer mig over lige siden, ja, den sag jeg faktisk kom frem, fordi jeg undrer mig over det der. Fordi, altså, med, så meget sker der jo heller ikke, at man ikke kan have sådan nogle, at man ikke har nogle bedre eller nogle mere sikre ting i det, og at der især næsten går 2 timer fra, at man til medierne faktisk får at vide, at der er en dræbt. Det er ligesom om, at i den tid skulle man lige hurtigt have brygget nogle historier sammen. Det er, som jeg ser det, som lidt, så jeg ved ikke, om det er kun her, om det er sådan, så om der også er andre, der har tænkt, om der måske er et eller andet galt i det her, om
de har måske tænkt det samme. Jeg ved jo, Ole Damgaard har også venner, og det er ikke den her indenforan, og sådan nogle ting, der har haft sin mening om det, så. Jeg ser lige, hvad der er blevet skrevet. Jamen, det er det, han, Thomas. Jeg tror sådan set også, som du skriver, hvorfor kaldes ambulancerne ikke med det samme? Jamen, jeg tror sådan set også, der er blevet kaldt på dem, men det er ligesom om, at der bliver stoppet, der bliver bremset for et eller andet. Det er ligesom om, at der skal gå noget tid før, at der må komme nogle andre vidner til og se, hvad der faktisk reelt er sket, for det er det eneste tidspunkt, vi faktisk ser fra, der er Finn over bag bilen. Men som vi kunne se, både fra et vidne, der var med indenfor, plus deres første forklaring, hvor han skulle ligge ude foran lobbyen, og så til vidnet indenfor, der siger, at han ligger ved sin indgangsdør. Det kunne godt tyde på, at man netop får skruet en historie sammen, der viser, at jamen, han er selv gået ud af døren der, som man ser i, jeg skal lige se, om jeg kan finde videoen her igen, som man ser på, jeg tror det er lige, skal vi se engang. Så man kan se, at op ved siden af Finns ansigt op, der kan man se nede lige før lobbyen, der er også en dør. Og det kan man faktisk se på det billede her. 2 sekunder, det har jeg på billedet her. At man kan se der, hvor den gule prik, ikke? De siger faktisk først, at Finn han ligger der, hvor den røde prik er, hvor de siger, Omar står. Det er bare lidt svært at tænke på, fordi skal vi se igen på det, der bliver skudt imod, så er der ikke nogen, der står foran og skyder ind. Og der kan man se den dør, han skulle komme ud af. Ikke? Og hvis vi tænker rigtig godt over det, så kan jeg lige se, det er faktisk en glasdør derovre, ikke også? Og hvis man vil ramme dem, der var inde i salen, hvorfor skyder man så ind mod derind og ikke ind i salen, for eksempel, ikke også? Så der er, altså, der er nogle ting, der er vildt, vildt underlige i den sag her, som, man kun, som jeg kun kan sidde og tænke over, hvorfor der ikke nogen andre journalister, der prøver at sætte sig ind i, hvad fanden der egentlig er foregået. Det er ligesom om, man bare har et historie, der er kommet ud, altså selvom den faktisk skifter flere gange undervejs, så man vil kunne se det forløb her, som jeg har lagt ude på nettet, som der også ligger i beskrivelsen af videoen her i dag, at der er faktisk rigtig mange forskellige oplysninger i det her, og det her, det er fulgt med fra siden den lige gik i gang, og så til sent om aftenen, hvor man faktisk kan gå ind og se, hvem siger hvad, og hvem gør hvad, og præcis, der er selv PET er ude at sige, der er 2 op til flere gange. Så, og det er logisk, hvis Finn har været ude foran, så er det ikke logisk, der har været Omar og Finn, eller måske en helt trække, en Omar. Det kan også bare være, at Omar var tilfældig, men bare så, når ham bruger vi så bare som patching, fordi han var jo lige havde været inde og sidde, man er lige løsladt ham. Før tid faktisk også, så man brugte måske bare Omar i det der setup der. Det sjove er netop også, at på et tidspunkt, der er der nogen, der råber over ved siden af, jeg tror det er Ørstedsparken, der er nogen, der står ud og råber ud af et vindue, hvor de ser en mand i kamuflagetøj komme løbende. Og ham får man anholdt, han bliver faktisk løsladt senere hen, men det viser sig faktisk, at det er derovre, man finder våbne også senere. Så det er ligesom om, at der er nogle ting, der ikke rigtig hænger sammen. Det er ligesom om, at der er nogle andre aktører udefra, der spiller med ind i det, synes jeg i hvert fald. Så set herfra, så kunne Omar faktisk godt bare være totalt uskyldig i alt det her, når det kommer til stykket. Og det er også derfor, at historien er så rodet for medierne af selv her, og for systemet, politiet af dem selv her, som man kan se indenfor, når de snakker her. Man kan se hele tidsforløbet, som sagt her. Så der er så mange ting, der bare ikke stemmer ens her. Og til sidst, så får man rettet ind til, der er kun en, og det var Omar. Og han var terrorist. Ikke så. Uden at man ser på faktisk alle de andre, at der faktisk skulle have været 2. Og der faktisk er flyttet rundt på lig. Og sådan nogle ting der. Hvorfor er der ikke nogen andre der, journalister og sådan nogle videre, der har stillet spørgsmål om sådan nogle ting der? Det kan man undre sig over, synes jeg. Det synes jeg er mærkeligt. Altså, vi ser jo konsekvensen af det, Anblak, som du skriver, det hænger jo overhovedet ikke sammen, Morten. Du har jo ret, det er alt for rodet. Det får mig til at tænke på, om der har været planlagt for at få militær ind i politiet opgaver. Det har vi jo militærpoliti i retsstaten. Danmark er jo blevet et bananrepublik. Jamen, det er det. Vi ser også med politiet på gaderne og sådan nogle ting, der. Det er jo udspillet efter de dage her. Så problemrelation, løsning, 100%, det er meget muligt. Igen, altså, det er jo hyggeligt, og jeg synes, der er for mange løse ender her. Også især med, at med at man lader Dan Uten stå ud foran synagogen, og hvis der var det trusselsbillede der, så ville man jo ikke lade sådan en mand stå derude. Han var ikke
altså, sat til at være en rigtig vagt i den forstand. Jo, han var bare en privat vagt, de havde. Ikke? Så hvis det var, sådan en trussel der, så ville man aldrig lade en privat vagt stå der, så ville man netop lade enten PET eller nogle andre stå der, politiet, ikke også? Så dengang var det jo ikke tilladt med militær. Så bare det alene, det er ligesom, jamen, han skulle dø, så havde man også kortet på, at nu var der en jøde dræbt, ikke? Så det er lidt af det der, jeg tænker, at det er et stort setup, tror jeg faktisk, fordi vi skal jo lige tænke på, at det var Trykfrihedsselskabet, der netop holdt det der møde inde på Krudttønden. Og det er jo en god sag for dem, i set ud fra det. Nu kan de tjene en masse penge på Finn Nørgaard, han er jo væk eller død, eller hvad han er. Så nu kan de tjene en masse på det og sige, hey, se, det er muslimer, der er sådan der. Og så kan de netop få en masse vind i sejlene. For dem var det måske kroner og øre, jeg ved det ikke. Altså, der er også allerede en bog på vej ud og sådan nogle ting, der er vist. Og der er jo film, der kommer der også vist noget om, og sådan nogle ting der om det. Så det viser bare, at det er jo spørgsmålet, om de tager den vinkel med her. Det tror jeg nu ikke, de gør. Fordi hvis man ser efter, så er alle de ting, jeg lige har siddet og snakket om, det er faktisk på sort og hvidt derude, alle de ting her. Hvordan det faktisk er blevet kastet fra, han lå fra til siden, og så tilbage i en bil. Det var den samme vidne med Clara, hende der, der blev interviewet begge steder, selvom det var over i kilometer fra hinanden. Der er ikke noget blod på gaden, og der går 2 timer fra, at man får noget at vide overhovedet om, at en er dræbt næsten. Så der er mange løse ender. Der er 2 til det, men alligevel der er kun 1, som det ender med. Altså, så der er nogle løse ender i den her sag her, som jeg ryster over. Der ikke er nogen journalister i de sidste 3 år, der har stillet spørgsmål om. Det er ligesom om, jamen det er bare Omar, og så er det bare sådan. Og det synes jeg er lidt uhyggeligt. Så men hvis man vil, så kan man selvfølgelig lige gå op i selve beskrivelsen af video for i dag her. Så vil man kunne finde det link her også, hvor man kan gå ind og kigge en gang. Og der er lige et par af videoerne, man lige skal hente ned, fordi at min afspiller på min side virker ikke lige til alt klippene åbenbart, fordi de er ganske lange, nogle af dem. Så det var jo trods alt for hele dagen, der blev dækket, så, og der er ikke noget, der er taget ud der. Det er simpelthen råklip. Så. Der er rigtig mange ting, som man kan se på den der side uden for Facebook der. Tidspunkter, alt. Alle klip kan ses igennem. Og høre, hvordan de har rodet rundt i det fra 1 til 2, eller fra 2 til 1 hedder det. Eller fra mange til 2 til 1. Ikke? Så. Jeg synes, det er noget uhyggeligt. Og især, at vi ikke har medierne til at være de kritiske, der netop går ind og stiller de spørgsmål der, som jeg lige har måske har undret mig over her. Og som måske ja, nogle af jer andre også har undret jer over. Ikke? Så der er nogle. Som jeg lige fortalte om, Ole Dammegård havde der en også, og de links er faktisk, eller videoer er faktisk sat med ned, så man lige kan se hans bedømmelse af det også. Er faktisk rigtig fed også. Og ja, husk det. Medierne fortæller jer, hvordan det hele er. Kommer og tager hjernen ud på os. Så, men det var bare det, jeg sådan sidder og undrer mig over, angående med Krudttønden, og jeg må sige, at jeg kan selvfølgelig ikke. Jeg kan selvfølgelig ikke konkludere, om de har dræbt Finn eller noget som helst, men jeg kan bare sige, at der er mange sær tilfælde, og set ud fra, at hvis det er sket, at det er dem, der har nakket Finn, så er jeg ret overbevist om, at det ikke er noget, der er sket med vilje. Det er en fejl i, at man netop har troet, at han var en terrorist, hvis det var. Og det er menneskeligt at fejle, og jeg kan bare ikke forstå, hvis man der er, man har nakket ham, man ikke kommer ud og siger det selv, men det er selvfølgelig set politiet i rigtig, rigtig dårligt lys, eller PET, eller hvem det var derinde, sagde på det svenske politi også, som der også skulle have været derinde, at det vil selvfølgelig sætte det med i rigtig, rigtig dårligt lys, og det er også det, jeg undrer mig, når der skulle man lige bruge, eller næsten 2 timer på at bruge en historie hurtigt sammen, og det var også derfor, det ikke kom ud, så. Så men set fra, at der skulle have været 2 i starten, som der er flere, der siger, som PET selv ud at sige også, og som vidner siger, så er det netop fordi, at der har stået en og skudt ude foran, og så har Finn været ude foran også. Så der er nogen, der har skudt Finn. Det er der ingen tvivl om. Men hvem af dem, der har skudt Finn, det er selvfølgelig det store spørgsmål herfra. Så der er igen det 2 og 1, og jeg kan lige hurtigt lige pointere og referere til Breivik-sagen, for den sags skyld også. Det skal lige siges, i selve Breivik-sagen, der siges der faktisk også for flere vidnerne, der var flere med til det, og man trænede faktisk en identisk situation samme dag, det foregik det med Breivik. Men der siges der faktisk også, der var flere vidner med, når det kommer til stykke. Og det er faktisk en af de, den kommer også op en dag her i sådan en live her, mandagslive her, hvor jeg prøver at gennemgå de sager, og hvad der faktisk skete i den sag der. Fordi der er 10 gange så mange sager tilfælde.
Altså for eksempel, man sætter en båd 3,5 km fra selve stedet, end bare lige der, hvor færgen var. Og det er altså lige over, måske nogle 100 meter. Ikke? Men man vælger stadigvæk at sætte en båd ud, der er totalt overbelastet, der faktisk ender med at gå i stykker 3,5 km fra øen, så man ender med at skal låne andres folks båd. Der er så mange sager eller ting i den sag fra Norge-sagen også, fra Breivik-sagen, at det er lige så gag-gag, når det kommer til stykke. Det er lige så sygt, når det kommer til stykke. Så jeg kan kun sidde og gisme på, hvis det er, at det er nogen, der sidder og planlægger de ting der, jamen det kan sgu være, hvem. Jeg tror ikke, det er decideret vores egen politikere, nogle af de små politikere. Det her, det foregår på meget, meget højere planer for at netop at vildlede et system til også at reagere, ligesom at få folk til at reagere. Så det kan selvfølgelig godt være, at der er nogle folk af politikere, der også ved det inde i selve kernerne derinde. Men den almindelige politikere, de aner ikke en skid om alle de ting der, når det kommer til stykke. De får også bare alt at vide, skal man tænke på, så det her, det går meget dybere, når det kommer til stykke. Det er, hvis det er sådan, ikke selvfølgelig, så som sagt, der var jo panik den dag derinde. Eller sådan en kæreste, når der selvfølgelig bliver skudt ind, det tror jeg, alle vil have det samme reaktion, og hvis de havde skydevåben, så ville de nok også skyde igen, hvis de havde mulighed for det, og det er det, der skete inden for en træn, som man kan se, at der er masser af huller i ruden, der er også skud, der sikkert er gået igennem indenfra ud, så og der er muligvis en af dem, der har ramt fint, det er jeg ret overbevist om, men om vi nogensinde får svar på det, det ved jeg ikke. Det er svært at sige. Så, og det kan også godt være, at det er Omar, der har nakket ham, og det er slet ikke er nogen, der har nakket ham, eller har politiet og agenter, der har nakket ham, så det her, det er ikke lagt ud som, sådan er det bare. Men det er sat ud som et spørgsmål om, at der sket mere, end hvad vi får at vide. Fordi, som man sagt igen, man kan se situationerne ændre sig selv i deres forklaringer hele tiden, selv derindfra. Selv fra PT ændrer forklaringer undervejs, ikke også? Og det er altså noget, der det er noget, der får mig til at sætte store, store spørgsmålstegn ved det hele, når det kommer til stykker. Altså. Jamen, det er jo det, der er spørgsmålet, Bodil, som du skriver. Hun ikke er, at Omar tog hen til synagogen, hvis han ikke var skyldig. Jamen, det er jo spørgsmålet, om han tog derhen. Det er jo det store, om han tog derhen i det hele taget. Eller om han var blevet guidet derhen. Altså, som sagt, Omar kan også godt snig være skyldig her, skal det lige siges. Altså, det er der ingen tvivl om, også han snig kan være. Som sagt, han var jo lige blevet løsladt af politiet faktisk før tid også. Og det kan man selvfølgelig godt undre sig over, fordi man ved jo godt i andre tilfælde. For eksempel, det er ikke ukendt af FBI og sådan nogle ting, der har hjulpet terrorister med at få våben og sådan nogle ting, der hvor man så napper dem i sidste øjeblik. Ikke? Og det kan være, jamen her, der nåede man så ikke at nappe, fordi han kom måske dem i forkøb. Who knows? Who knows? Vi aner det i realiteten, ikke? Så men jeg synes i hvert fald også, at der hvor at det siges, at Omar skulle skyde mod politiet på hans hjemadresse, der hvor de så finder ham, eller hvor de så skyder ham og dræber ham, ikke? Altså en død terrorist taler ikke, så vi kan aldrig nogensinde få svar fra ham af. Aldrig. Ja, Peter Havne, den skal jeg nok lige... ved du hvad, jeg prøver lige at se, om jeg kan finde den med det samme her. Så får du den med det samme 2 sekunder. Jeg må lige se, om jeg kan søge, mens jeg er her. Og så jeg kan sætte den ind til dig. Jeg prøver lige en gang og se, om det kan lade sig gøre. 2 sekunder. Det tror jeg faktisk godt, det kan. Den kommer nu her. Værsgo. Den skulle meget gerne være kommet på linket nu, udørsagen der. Jeg skal lige sige, at der er et par af linkene, der ikke virker. Man skal bare søge på titlen så. Så findes de igen. Det er fordi, de har rykket rundt på dem, artiklerne fra deres sider. Dem, der har postet dem fra norske medier. Men der kan man også lige se den fra Norge af, hvis det var. Så. Jeg ved ikke, om han har... Jo, han har også... du mener, at Damegård, jamen, den har jeg ikke lige på mig her. Jeg ved ikke, om jeg har fået linket den ind i selve sagen her, også med Breivik, så det er en del år siden, jeg har taget den op også. Så. Jeg kan ikke huske, om jeg har fået linket til Ole Damegård til den også der. Ja, man kan så, som du skriver, Poul Jensen, det er ikke tilfældigt, at Finn blev skudt. Politiet skyder bare rundt omkring, hvis de bliver beskudt, og jeg tror som menneske lige meget, hvilken stilling man har, hvis der er nogen, der skyder mod en, og man ser dem derovre, det kunne godt ligne dem, og man havde mulighed for det, så vil man måske prøve at svare igen. Ja, det er nok en menneskelig instinkt. Så herfra er det ikke for at klandre de politibetjente, der stod inde i lobbyen derinde overhovedet. Fordi at set ud fra deres situation, og hvis det var os selv, der havde stået derinde, så tror jeg, vi ville have gjort det samme, hvis det var ikke også.
Så set ud fra situationen, i deres situation, der, så er de selvfølgelig skudt ud af, og det er den, og det, er det, at jeg tror, de kommer til at ramme Finn Nørregård der. Og det var også derfor, som jeg sagde, nu kan jeg ikke huske, om det var den anden, før det gik galt her, men der var jo en kvindelig betjent, som netop først blev fundet dagen efter, som faktisk blev såret af Glasgow inden for netop lobbyen derinde, som var kommet på et helt andet hospital, og det finder man først ud af dagen efter, det undrer mig selvfølgelig lidt over, også hvorfor man først finder ud af det dagen efter. Det kan jo være, at det måske var hende, der var kommet til at skyde Finn, og så netop lige skulle gennem et eller andet, du ved, for lige at, ja, det var ikke sjovt at skyde en uskyldig, en kunne have forestillet mig helt, og jo heller så. Men et eller andet er der altså foregået, der, som der ikke hænger helt sammen, synes jeg i hvert fald. Ja, Peter Havn, jeg sender hver mandag. Klokken 20, og så nogle gange kan det også godt komme op med, hvis der sker et eller andet, eller hvis jeg har det eller andet på hjertet, så laver jeg bare en tilfældigvis live. Jeg har fået lavet det lidt nemmere her nu, og nu ved jeg ikke, om du har set med før, men normalt så skulle jeg sætte helt live med trådløst og alt muligt op. Nu tænder jeg bare computeren, og så er det bare at tænde det, så burde det virke. Burde det virke fremover, for nu ved jeg, hvordan jeg skal lave videoer til det, så de ikke går i echo. Jeg ved ikke, om Sanka om zionismen og skabt terror, jeg tror nærmere, det er bare, fordi jeg har det også lidt svært med bare at sige zionismen, fordi der er andre, kommunismen laver også terror, fascismen laver også terror, nazismen laver terror, vi demokrati laver også terror, vores påståede demokrati laver også terror, så det er bare generelt, deep state laver terror, militærindustrien laver terror, dem der sidder bagved laver terror, for eksempel sådan noget som Operation Gladio, som er et gammelt NATO-projekt, som nok stadigvæk kører, kunne jeg forestille mig. Måske det kan være endda, måske det er Operation Gladio, vi har med at gøre her, når det kommer til stykke. Vi aner det faktisk ikke, fordi det er ikke noget, der bare kommer ud, som sagt, at det eneste, jeg kan sidde og sige til det her, det er, at jeg kan vise jer netop, hvad der er med det. Og så netop, jeg undrer mig over, at der ikke er det større spørgsmål ved alle de ting her, og alle de ting. Hvad skete der egentlig i realiteten? Fordi med så mange forskellige forklaringer, så er det ligesom om, man prøver at lave en stor forvirring, synes jeg. Og når der er en stor forvirring, hvad skal man så tro på? Ikke også? Så det er ligesom om, at det er skabt med vilje, det billede der lidt derindfra, og det samme med Udøersagerne, også sådan nogle ting der. Og så får vi bare at vide, jamen det var Omar, eller det var Breivik, ikke? Så det kan også godt være, at det var begge to, men det kan også godt være, at de fik en god del hjælp. Og det er der, jeg tror, vi nærmere er. Jeg tror nærmere, at de fik hjælp, hvis det endelig var. Det er også derfor, man får at vide, at der var to, der var faktisk flere måske, ikke? Så, og især også med Breivik-sagen. Ja, det er jo det. Øst, vest, hjemme bedst. Det er skarpt af det samme, når det kommer til stykket. Det er bare, jeg ser alle de der ismer lidt som, jamen det er prøveklud for at lave styre for mig. Hvad virker ikke? Når den virker fint. Hvad virker der i den anden? Jamen, så tager man det, der virker for alle sammen, og så implementerer det til en. Så derfor så ser jeg, det system, vi har, det er faktisk en blanding af det hele lidt. Kommunisme, fascisme, nazisme og unemme. Det ud af lidt, ser det sådan faktisk i alt det her. Og det er jo også det samme spil, man kører. Altså, jeg tror næsten Goebbels, han ville have vendt sig i graven, hvis han så det propaganda, der kører i dag fra medierne og systemet her i tit, ikke? Hvordan de kan netop kan få vendt og dreje ting og bla bla ud af. Altså. Så det synes jeg også er noget. Ja, det er hovedsagen, altså, at vi bliver taget godt og grundigt i røven, desværre, fordi ja, som sagt, hvis vi bare havde nogle medier, der netop gjorde deres arbejde, rigtigt arbejde, netop gik til kernen i det, så vil mange ting ikke kunne lade sig gøre fra systemets side, men det er klart, når de har deres femte kolonne virksomhed lidt, som medierne er blevet til, sammen med en god del politikere, der også er det, jamen, så er det jo som et, altså. Så må vi ud og stille de spørgsmål, som vi nu kan, og finde de svar, som vi nu også kan komme til. Som sagt, det skal helst bygges ud fra, hvad man kan finde af de bedste facts, hvad der er for selve dagene og sådan ting, og jeg havde gemt det hele, altså. Så jeg kan kun konkludere, at der er i hvert fald sket så mange ting i Krudttønd-sagen, så der burde være mere end nok til at stille spørgsmålstegn ved det, og måske så kan jeg håbe på, at der er en dag, der er en journalist, der ser det her, og så måske graver dybere i det, som måske har endnu flere muligheder, end hvad jeg har som almindelig menneske. Så. Nej, det har jeg, det er jeg også enig i, Sanka. Ja, han vil være paf totalt, Peter Havn. Og det er ikke kun Ekstrabladet, tror jeg. Det er sgu næsten, ja, det er sgu næsten alle medier, synes jeg, efterhånden, altså. Ja, af main-medierne.
Selv alternative medier kan også være en god del fake news, skal det lige sige. Så det er rodet rundt meget af det desværre. En kæmpe, kæmpe stor jungle af info, så det er også derfor, man skal gå til kernen, man skal gå til der, hvor det sker, man skal gå til flere kilder ad gangen for at se, hey, er der kun én kilde, der siger det, er der flere kilder, der siger det, så prøv at opveje det imod andet, og så er der selvfølgelig også noget, der hedder logik, som man skal prøve at bruge også selvfølgelig alt det her. Så mig siger logikken, at når der er så mange, at man for eksempel starter med at sige, at der er to ude foran Krudttønden, og man har flyttet rundt på lige i flere billeder, og sådan nogle ting der, og man faktisk reelt kan se på en video, at han ligger bag en bil. Det vil sige, at han ligger jo ikke over foran overhovedet, som der blev sagt i starten. Så, og det var det, vi kan se på nogle tegninger og en grafik, som medierne har lavet. Ikke? Det er derfor, at jeg stoler mere på den video, hvor jeg ser, at han ligger bagved selvfølgelig, fordi det kan man jo se med det blotte øje, mens netop på tegningerne, både medierne og så ham øjenvidnet derindfra, jamen der er han jo ikke der overhovedet. Så det er igen, wow, underligt. Jo, selvfølgelig har jeg flere muligheder. Hvis jeg var en journalist og var ansat, så ville jeg jo ikke kunne sidde og sige de ting her og være kritisk, fordi så ville jeg jo nok miste mit job. Så jo, jeg har selvfølgelig andre muligheder, men de har så nogle andre muligheder for at komme ind og søge aktindsigter og har måske nogen, der kender nogen, du ved, så lidt inden. Så herude, der er vi jo nødt til at simpelthen at søge fra yder og så en af, hvor så langt vi overhovedet kan komme til, når det kommer til stykke, ikke? Så. Men jo, helt sikkert, jeg er mere fri til at sige, hvad jeg vil i realiteten. Jeg er ikke bundet på noget overhovedet her, så det kommer heller aldrig til. Never. Så. Der er Reuters Peru, er en af de største, verdens største nyhedsbureau, jo, at man skal jo tænke på, ja, den kan jeg da godt lige prøve at lige se, om jeg lige hurtigt kan afspille for jer den her, det viser netop bare, hvordan medierne arbejder. Så, man skal bare gentage ting nok gange, det husker man selvfølgelig også med 9/11, ikke? Bin Laden, Bin Laden, Bin Laden, hvor mange gange det gik frem og tilbage, ikke? Så var folk i hjernevasket til, jo, det er Bin Laden. Og sådan var det også lidt med Omar, det er en terrorist, det er en muslim, det er terrorist og muslim, og så han kørte det frem og tilbage hele tiden, altså. Så det er jo det billede, man hele tiden desværre får op, så men lige angående den der med medierne der, så prøv lige at høre den her en gang her. Og følg nu godt med. Se bare her. Hi, I'm Fox San Antonio's Jessica Headley. And I'm Ryan Wolf. Our greatest responsibility is to serve our Treasure Valley communities. The El Paso, Las Cruces communities. Eastern Iowa communities. Mid-Michigan communities. We are extremely proud of the quality, balanced journalism that CBS4 News produces. But we are concerned about troublemaking and irresponsible one-sided news stories plaguing our country. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these same fake stories without checking facts first. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media Altså, det viser også en god del, synes jeg. Totalt styret. Så det er også godt eksempel på, hvordan medierne arbejder. Det viser også en god del. Gentagelse. Totalt styret. Så det er også godt. Det er et eksempel på, hvordan medierne arbejder. Det viser også en god del. Gentagelse. Jeg har firmaer sammen. Totalt styret. Jeg samarbejder rigtig godt der. Så det er også ude på sort og hvidt, alle de ting. Der, så man skal lige huske på, at Bin Laden bliver... Det er også godt en larmen for mig, eksempel på, hvordan min gæste venner med også en god gentagelse. Jeg har firmaer og sammen. Man har støttet selv, så gammel man støttet selv. Man skal lige huske på, at Bin Laden bliver... Det er også godt en larmen for mig, eksempel på, hvordan min gæste venner med også en god gentagelse. Jeg har firmaer og sammen. Man støttet selv, så gammel man støttet selv. Man har støttet selv, så gammel man støttet selv. Man skal lige huske på, at Bin Laden bliver...
prøver også at komme larmen for mig, hvordan vi gæster det her med, at det er sådan, at vi gentager sig. Vi har en firma, som har støttet sig til larmen, og man har støttet sig til gamle, har støttet sig til Easy Man, selv skabt Easy Man, selv skabt alle. Man skal lige få bilde larmen, du prøver også at komme larmen for mig, hvordan vi gæster det her med, at det er sådan, at vi gentager sig. Vi har en firma, som har støttet sig til larmen, og man har støttet sig til Easy Man, selv skabt alle. Man skal lige få bilde larmen, du prøver også at komme larmen for mig, hvordan vi gæster det her med, at det er sådan, at vi gentager sig. Man skal lige få det der, du hører også godt i dag, fordi jeg er der, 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 fordi j